Købkern har det med at lave sådan nogle ret modige kompositioner, fordi han tit får sat et eller andet sådan helt uansetligt i midten. Og så får gjort en sag ud af det, og samtidig er det en skorsten. Og her så har han malet sit eget atelier, men billedet er ligesom delt op mellem atelieret og haven. Det tog mig i virkeligheden lang tid at se, fordi jeg altid har kigget på den der flotte, buede busk men i virkeligheden, så det, der i midten af det her billede, det er jo sådan det der slags ingenmandsland mellem øh, haven og atelieret, den solbeskinnede mur der. Øhm, og der er sådan et eller andet på færd, det her billede var vist nok, det er jo, sådan en, et, det er jo et studie, så det er sådan, har præg af ikke færdigt maleri, men Købke havde det hængende selv, og det virker som om, at det var et motiv, der betød noget for ham. Øh, og der er helt klart sådan et eller andet på færd mellem det det private og det ikke-private, ikke hvad man har adgang til. Altså Døren står på hvid gab ind til hans atelier, men man må ikke komme ind i hans have. Det næste maleri er også en købke, men det er så måske en lidt mere syntetisk købke.